Tak for det, formand. IPCC-rapporten er faktisk rystende læsning. Selv i det mest optimistiske scenarie, hvor vi opnår nul udledning i 2050, ja, så kan opvarmning faktisk have katastrofale følger for menneskeheden. Og det må skal vi reagere på. Vi oplever allerede nu de her ekstreme vejrforandringer. Hvert år bringer mere ekstreme vejr end året før. Flere oversvømmelser, skovbrande, tørker, langvarige hedebølger, og der er brug for radikale forandringer. Og kommissionens grønne pagt og Fit for 55 er gode og rigtige skridt, og det er faktisk det mindste, vi kan gøre. Jeg synes, det hører med i en debat som den, vi har i dag, at minde os selv om, hvor store krav det her stiller for at få gennemført. Store krav til rådet, til kommissionen og til os selv i det her hus. Så lad os have den handling i hu, når det nu er, at vi virkelig skal i gang med arbejdet, for der er altså brug for handling her og nu. Det er det mindste, vi kan gøre. Tak.